Det, der i min afdeling fylder meget, det er især forskningsfriheden. Altså muligheden for, hvordan man som fagperson kan vælge de ting, som det er vigtigt at vælge. Altså dette, at vi i dag har ikke ubetydelig ledelsesbeføjelse til at bestemme, hvad der faktisk skal forskes i, synes jeg personligt, og som fagperson, og det her taler jeg faktisk som fagperson, er en trussel for videnskaben i allermest udvidet betydning. Altså fordi ideen med et universitet er, at forskere skal være specialister i det, de laver. Og vi har jo nogle fantastisk udbyggede bedømmelsessystemer, før vi overhovedet kan få ansættelse på universiteterne. Og ideen med dem er selvfølgelig, at man kun ansætter dem, der har allermest at skulle have sagt på det område, hvor de bliver ansat. Og hvis man så bagefter lader en tilfældig ledelse bestemme, hvad de her eksperter faktisk må bruge deres tid til, så er man med til at hæmme videnskabens udvikling på det område, hvor man ansætter forskerne.